Vi har valgt de her stykker, fordi vi synes, det beskriver farens personlighed godt. Vi har fra linje 247 til 273, hvor vi kommer til at springe lidt i teksten. Jeg starter nu. Lover du så, far, at du aldrig mere vil smide noget væk? Godt, så taler vi ikke mere om den dolk. Han så op mod himlen, da han stod af bussen. En blå forårshimmel, kolde vindpust, slog ind om ham, da han gik om hjørnet og vandrede ned ad gaden mod hjemmet, uden at forhaste sig, rank og sikker. Han standsede brat op. Barnet kom løbende imod ham med blusende kinder. Hans øjne strålede af glæde. Far, råbte han forpustet. Vi har fundet dolken. Jeg havde glemt den op hos Preben. Så går vi lige over til linje 272. Hvorfor ser du ikke glad ud, far? Spurgte han beklemt. Han fik ikke noget svar. Og det beskriver meget godt, at faren ikke rigtig havde regnet med, at de ville finde dolken, og han ikke er specielt glad, fordi han havde regnet med, at de ikke havde fundet den, så han kunne give dem bank.